Man skal bare sammenligne med tyskerne, altså vi har et stort naboland lige her rundt om hjørnet, ikke? Og for det første er der ingen, der taler tysk i dag. Det er meget nemt, hvis man læser tysk, så kan man altid få de bøger på biblioteket, der er aldrig nogen, der låner det. Men altså, det er jo vanvittigt, at danskerne ikke lærer tysk. Ja. Det er fuldstændig vanvittigt. Nå, men derudover, så synes jeg trods alt, og der er meget galt i Tyskland også, men generelt er både lærere og studerende og forlag og lærebogsforfattere, de er på et langt mere seriøst niveau end i Danmark. Det er nogle gange. Også journalisterne. Og selv pressen og medierne, både tv og aviserne, ja, det er sandt. Det er sandt. Det er væsentligt bedre kvalitet. Det er virkelig altså Vorsprung durch Technik. Tyskerne kan noget. Ja, jeg synes da lige, jeg vil godt bidrage her på et punkt med noget rent faktuelt. Altså, jeg har i 18 år haft hovedbopæl i det tysktalende Rom, og er gift med en sådan tysker i dag. Og der er der også kommet et par børn ud af det. Jeg kan konstatere, at vores samhandel med det tyske område er større, end den er med de to næstfølgende lande til sammen, Sverige og England. Vores samhandel med Tyskland er faktisk dobbelt stor. Så er der også et andet faktum, der gør sig gældende hos de fleste, og det er, at det er en mærkelig tilgang at konstatere, at i Østeuropa, de nye dele af EU, kan vi sige, der er hovedhandelssprog, det er tysk og ikke engelsk. Så der er en mærkelig uddannelsespolitik her i landet med, at man fortløbende har nedprioriteret alt, hvad der havde med det tyske sprog at gøre. Men altså, det skyldes jo gammelt had, hvilket er forståeligt. Jeg kan udmærket forstå det. Men det er ret upraktisk. Det var et godt ord der. Ja. Det er ret upraktisk i hvert fald. I relation til en fornuftsanalyse. Det var det hele. Jeg vil ikke kalde det gamle had, jeg vil kalde det gammelt forsøg på skjult fejltagelse. For i slutningen af 30'erne og begyndelsen af 40'erne, der havde man jo travlt i visse politiske partier med at lære tysk. Ja, det er så noget andet, og jeg ved, John, vi er så enige om det der med den der 30'er-politik, men der taler vi specifikt også. Ej, det er forkert forum, jeg er klar over det, men jeg kan ikke lade være, når det kommer. Men med forsvarspolitik, ikke? Det var jo de store bevægelsers tid der med, at forsvaret skulle nedgøres totalt. Nå, men... Jeg glemte også at sige, at det var Stauning, der i 1936 på møde i Lund sagde, at Danmark skal ikke være Nordens læggehul mod syd.